Hvad nu? Ja, den har låst op på helvede. Det kan du ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på, du kan. Jeg tror, du kan få den her låst op. Hvad fanden slår du den med? Med bløkhammeren, sgu da. En stum hammer. Du slår den med en stum hammer. Hvis det var så nemt. Hvis det var så nemt at få en fucking cykellås op, så ville folk nok ikke bruge cykellås. Hey, hey. It's peanut butter jelly time, peanut butter jelly time. Hey, hey. Nej, en cykel, den passer faktisk ikke. Så åbn den. Så hvis den ikke kan åbne, så passer den ikke ind. No. Come on, goddammit! Lights. Hold nu kæft. Det var ikke mit vilde. Men fanden også have lightet med. Så er der kraftedeme gang inden, dreng. Det er der fandme. Nu skal du komme herhen, så skal jeg med nogle fisk. Jo. Jo! En bil med sirene, uden lyd. Den har du. Så regner det. Nej! Det er anden gang. Nej! Nej! Du skal ikke smadre mit hoverboard, man. Nej! Dårlig planlægning. Dårlig planlægning. Det er ren kage, mand. Nej, jeg kommer bare til at skide den over. Kom så, Jacob. Let's do this. Og luderen stjal hans underbukser. Nej, det er ikke. Og lyder mere stjæl. What? Sorte der, der er med de der fire. Der kan man bestemme det. Det kan bare få nummeret ned. Og så er ønsker i det. Vi skal være nøgne til det, vi skal. Danseplads, Årdor, ja, hvor jeg får den malje fra, hva'? Jeg kan bare ikke vinde med det. Min tunge er stadig brændt efter det sop der. Det er dig, der synger om Gistel. Hvor er det fedt, at den gamle racist er død. Fy for satan. Ja, det I'm disgusted. At du ikke kan sove om natten. Kan sove om natten. Fy for satan. Jeg kan ikke tage alle de løgne, der er i luften. Du sidder og lyver jo. Det er dig, der sidder og lyver. Du skal ikke gå og synge. Han går og synger. Glistrup, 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 han er død. Spil the bell. Flyt. Nå, hvad er så, der synger? Fortæl, hvad er der synger. Kom så, syng det, så du har jo bånd. Hvem der er død i dag? Glistrup. Du kan ikke blive med at holde ved. Det er en fed løsning. Nå, så du har tænkt over det, jeg har sagt til dig. Hvad? Nå, så du har tænkt over det, hva? Du har fået det dårligt. Du har fået det dårligt. Glistrup. Gæt hvem der er død i dag? Glistrup det fede svin. Glistrup det fede svin. Vi tramper på hans grav. Glistrup det fede svin. Vi skal i hans grav. Hvem der er død i dag? Glistrup det fede svin. Vi laver bacon ud af ryggen på ham. Freeze! I'm Baker. Put your hands in the air. Give me all your money. Booyah. Woo!
Du busse, hvad med den hat, du har på? Du har hat på med noget busse. Du busse, eller hvad? Du busse. Hvornår den pygge min mund? Hvornår den pygge min mund? Hvornår den pygge min mund? Du busse, eller hvad? Hvornår den pygge din mund, og du busse, eller hvad? Du busse, eller hvad? Vi er flinke. Vi er fulgt med deres telt. Det vil hvis det er skrutter på lovheden, måske også. Bare ikke finde over servicevagterne. De er virkelig... Og hvor skal vi være hen? Hey, pige! Pige! Det er sige overhovedet. Nej, nu kommer der 2 vagter, mand. Hvor er det 19? Hold øje med, om der kommer nogle vagter. Hold øje med, om der kommer nogle vagter. Der kommer vagter bagved jer nu.